Vendsyssel Kørecenter afholder Danmarksmesterskab i kørsel med hestevogn fra onsdag den 20. juni til og med søndag den 20. juni. Det er Dansk Køreforbund, der afholder Danmarksmesterskabet, men Vendsyssel Kørecenter, der arrangerer det på Holdegård. Holdegård er gammel i kongelig len, og i nyere tid blev det overtaget af Hans Bak, der synes, at han efter hans landbrugstid ville have et hestested, og han fik Vendsyssel Kørecenter ind på gården. Efter hans død overtog datteren Lone Bak gården sammen med hendes mand Mølgaard Olsen og deres 2 børn. De har for øvrigt et bed and breakfast på stedet også. Vendsyssel Kørecenter er en af Danmarks største foreninger for kusker og andet godt folk, som spiller noget efter deres heste og ponyer. Formanden det er Mette Nørgaard, der sammen med en masse frivillige ved små 200 sørger for, at arrangementet flyder. VK, som Vendsyssel Kørecenter kaldes til dagligtale, råder over et køreanlæg på Holdegård med dressur og forhindringsbaner og maratonforhandlinger. Dertil kommer et stald- og campingområde, og så er der naboer, som stiller stier og skov til rådighed for maratonruten. Her er så campingsområdet, som er på Holdegård. Der kan tilmeldes i 10 klasser til Danmarksmesterskabet samt også til det internationale stævne. Det første hestene skal, når de kommer på Holdegård om onsdagen, det er, at de skal dyrlægetjekkes for at se efter, om de kommer fint igennem rejsen og klar til konkurrencen. Hver enkelt hest fremvises for dyrlæger og dommere, som så ser efter, at de er redengående og fit for fight, og det er også at de heste, som nu engang er tilmeldt med tips og alt muligt. Torsdag og fredag er der dressur hele dagen, hvor kusken skal køre et program fra 10 til 20 øvelser, alt efter hvad program de kører i og hvilken klasse de viser. Hestene og ponyerne de skal gå i 3 gangarter, som så er delt op i samlet arbejde og fri. Kun et spænd skal vise galop, og i den klasse der skal man også lave cirkelvinding. Det er meget krævende programmer, og man får strafpoint, hvis hesten den stejler, og kusk eller grooms de står af, og grooms det er hjælperne. Man kører i pænt tøj, og både kusk og groom skal have handsker og hat på, og kusken skal også have et køreforklæde på. Kusken, som vi ser her, er Christine Munk, regerende Danmarksmester i klassen et spændt pony. Og i et dressurprogram med kørsel med hestevogn, der skifter man program eller øvelse, når hesten har næsen ud for punktet. Undtagen i nogle ganske få steder, hvor det står i dressurprogrammet, at kusken skal være på midterlinjen, for eksempel er det typisk, hvor at der så er en parade eller en stillstand før en tilbagetræning eller en rykning. I det svære dressurprogram for enspændere, som vi ser her, der er der faktisk indlagt en skænkelvigning i os. Det er jo noget, man diskuterer rigtig meget, men hvor at hestene kommer op ad midterlinjen som her, og så går over mod venstre side, hvis man ser fra kuskens side, og så krydser hesten over fuldstændig ligesom en skænkelvigning, og også stille til den modsatte side, som man faktisk kan se her. Christine Klint er jo regerende Danmarksmester og forsvarer netop sit Danmarksmesterskab på Holdegård. Hun er tidligere verdensmester også, og kører med en lipsanerhest. Dressurprogrammet det bliver bedømt fra 0 til 10 point, og man kan se pointen her, og hvad de forskellige point står for. De allerflest anvendt, det er 5, 6 og 7. Lørdag, der er der lørdag den 23. Der er der maraton, hvor at kusken skal ud på en 14 km rute opdelt i 2 etaper. Og på den sidste etape, der er der indlagt forhindringer. 6-8 forhindringer kan der være. Og her er det den ældste kusk, der deltager i Danmarksmesterskabet, nemlig Ove Larsen, der kommer fra Vendsyssel Kørecenter. 82 år gammel, bliver snart 83 her i begyndelsen af august, så vidt jeg husker. Her er det fra et klubstævne nede på Midtjysk Køreselskabs køreanlæg nede på Birken. Der er, og her er det
Bjarne Thor Christensen fra Dansk Køreselskab og en optagelse fra Dansk Køreselskabs internationale stævne på Dorterlyst. Og i de her forhandlinger her, der skal man køre fra A til F. Nogle klasser skal kun køre mindre porte, og rød på højre hånd og hvid på venstre hånd skal man have altid. Der er over 40 punkter, at man kan få strafpoint på her. Det man typisk ser, det er, at grooms skal af, hvis vognen sidder fast eller sådan noget. Det giver 5 strafpoint hver gang grooms står ned. Hvis kusken står ned, så giver det 20 strafpoint. Og hvis man ikke kører portene i alfabetisk rækkefølge, så får man 20 strafpoint, hvis man får rettet fejlen. Hvis man ikke får rettet fejlen, så bliver man diskvalificeret. Det vil sige, at man må gerne køre fra C igennem A til D, fordi at når man har været igennem en port, så er den simpelthen elimineret, som man kalder det. Altså den findes simpelthen, neutraliseret kalder man det. Det findes simpelthen ikke mere. A-etappen er på cirka 7 km. Derefter så kører man en neutral etape på cirka 1 km, og derefter har man så 10 minutters hvil. På Holtegård er der også en meget fin vandforhindring, som er blevet optimeret her til Danmarksmesterskabet. Jeg har desværre ikke billedet af den. Her er det fra Dorterlyst, og her er det Ude Bukvald. Man ser i vandforhindringen, det plejer altid at være en, som tiltrækker publikum. Og her gælder igen de samme regler, at man skal køre portene i alfabetisk rækkefølge. Vi har nogle juniorkusker og nogle juniorklasser med også. De skal kun køre 3 forhindringer, og så skal de køre i en toppebane, det man kalder en derby, som også bliver afviklet lørdagen op på Holtegård i Vendsyssel. Det er Danmarksmesterskabet er åbent for både 1, 2 og 4 spand. Så vidt jeg ved, så kommer der ingen 4 spand til Danmarksmesterskabet, men der kommer forhåbentlig 4 spand til det internationale del af stævnen deroppe på Holtegård. Det er nemlig også et 2-stjernet stævne. Her er det Lars Dag, som skal forsvare sit Danmarksmesterskab på Holtegård med 2 spand. Og her sætter han faktisk en lille smule fast i en forhindring, der er optaget på Dorterlyst, hvor han så stillede op med 4 spand, fordi han til verdensmesterskaberne hvis nok satser på at komme med et 4 spand til næste år. Og deltog også i verdensmesterskaberne sidste år med et 4 spand, men har været i Danmarksmester med 2 spand i over 10 år. Eller 10 gange, tror jeg. Nej, 10 år er det. Han kører med haflinger, og alle hesteracer kan sådan set bruges. Men det er sådan det, man kalder de lettere kører hesteracer, der bliver brugt. Når man kører med 4 spand, så skal man have 2 grooms bag på. Når man kører 1 og 2 spand, skal man have 1 grooms bag på, og ikke andet. Og i forhindringerne, og så er vi gået over til forhindringskørselen, og her er en bane med fra 15 til 20 porte, og herfor er der udregnet en ideal tid. Og hvis man kører inden for den, og ikke har nogen bolde på jorden, så kan man faktisk få 0 strafpoint. Det er sådan, at man omregner også dressurpointen til strafpoint, og den, der har færre strafpoint, vinder simpelthen konkurrencen. Også her skal man have rødt på højre hånd og hvid på venstre hånd. Og portene skal selvfølgelig køres efter hukommelse. Og her er det Malene Bundgaard, der kører til en topkonkurrencement ude på Rågården på Amager. Hvis grooms hjælper her, så får man 10 strafpoint oveni. Her er det Niels Hjelte Petersen fra det internationale stævne på Dorterlyst, der kører en forhindringskørsel. En disciplin han i øvrigt er rigtig god til. Han fik 0 strafpoint på den her rute her. Et tur her. En tidligere bronzemedalje vinder ved verdensmesterskaberne i øvrigt på Dorterlyst i 2007, netop i forhindringskørsel.
Det sjældent kommer ned fra Trekantens Køreselskab. Der er jo fordelt køreselskaber over hele landet, som er organiseret under Dansk Køreforbund. Og i år er det altså Vendsyssel Køreforening, et af de allerstørste foreninger, man har under Dansk Køreforbund, der arrangerer det op på Holtegård og ved Dronninglund, også kaldt Vendsyssel Kørecenter. Her i foreningskørslen, der kører kuskene igen i pænt tøj, og så kører med den samme vogn, som de kørte til dressuren. Nu er det tilladt, at man gerne må starte med en maratonvogn, så hvis den kan stilles ud til den sporbredde, som det kræves for dressurvogne. Til Danmarksmesterskabet er der jo en undtagelse for sporbredden, men det er det ikke i det internationale del. Også her får man jo strafpoint, hvis det er sådan, at man kommer over i det altid 0,5 strafpoint får man til det. I dressuren som først, der satte der 5 dommere og bedømte dressuren, og som hver gav deres point. De bliver så lagt sammen og divideret med 5, og så derudfra udregner man så strafpointene. Foreningskørslen den foregår om søndagen den 24. juli og starter fra tidlig om morgenen. Man kan på Vendsyssel Køreforenings hjemmeside, der kan man se tidsplanen blive lagt fuldstændig nok, og der vil også blive lagt startlisterne op. Det er sådan, at startlisten for dressuren den bliver tilrettelagt ved lodtrækning, mens startlisterne på maraton og foreningskørsel er sådan, at de, der er dårligst placeret, de starter først, og dem, der er bedst placeret, de starter til sidst i hver enkelt klasse, sådan at der er en spænding for, hvordan det går. Hvis man kører fejl bane her, man glemmer en port for eksempel, eller tager en port i en forkert rækkefølge, så bliver man simpelthen diskvalificeret, uanset hvordan pokker man så end ligger i alt andet. Her der skal man også køre med hat og handsker, og kusken skal have køreforklæde på os. Og så kører man igen mål her. Og efter hver, og dommeren eller kusken skal også lige hilse af. Efter hver klasse, så er der præmieoverrækkelse, og præmieoverrækkelse er jo altid en festlig del, især til et Danmarksmesterskab, og det bliver afsluttet med en æresrunde her, en optagelse fra det internationale stævne på Dorterlysten. Der vil være, jeg har ikke for nuværende tidspunkt af startlisten eller deltagerlisten ikke offentliggjort til DM, men der vil sandsynligvis være mellem 60 og 80 kuske, der stiller op i forskellige klasser, og det vil være fra tidligere om morgenen til sen aften. For at man kan afholde sådan et mesterskab, så er man selvfølgelig nødt til at have en masse sponsorer, og de er opnævnt her. Sponsorerne, Top Roset har sponsoreret de fine rosetter, som kuskene får, og det er lokale forretninger, der har sponsoreret Vendsyssel Køreforening, og for at de skal komme igen, så hjælper det selvfølgelig, hvis det er sådan, at vi bruger de her forretninger, og det gør ikke noget, hvis at man, når man handler med dem, siger, at man har fået ideen til at handle med dem, ved at man har besøgt Vendsyssel Køreforenings Danmarksmesterskab i 2016, eller man har set reklamer i forbindelse med Danmarksmesterskabet i 2016, så vil det være noget nemmere for arrangørerne at lave et stævne en gang til, og måske kunne det også smitte af for andre arrangementer, hestearrangementer, at man ved, at når man reklamerer i hestesporten, eller hjælper hestesporten, at så giver det noget. Som sagt, så er det Vendsyssel Køreforening, der arrangerer Danmarksmesterskabet. Det foregår på Holtegård op ved Dronninglund.
Jeg håber, vi ses til Danmarksmesterskaberne. Rigtig god sommer.